Det kan være svært at vælge uddannelse. Her får du vores bedste råd til, hvordan det kan blive nemmere for dig. Start med at spørge dig selv. Hvad er jeg god til? Hvad betyder noget for mig? Hvad er vigtigt for mig ved en uddannelse? Hvad er et godt job for mig? Besøg vores hjemmeside og lær flere forskellige uddannelser at kende. Du skal ikke låse dig fast på noget nu. Det er nu, du skal være nysgerrig. Når du har dannet dig et overblik, så vælg nogle få uddannelser, du går i dybden med. Snak med studievejleder, som kender de uddannelser, du har valgt. Tag studiepraktik og til åben hus, hvor du kan møde de studerende og prøve, hvordan det er at gå på universitetet. Lav en liste med plus og minus over de uddannelser, du har valgt. Skriv de gode og de dårlige ting ned. Sæt uddannelserne op imod hinanden og prioriter dem efter, hvordan de bedst opfylder dine krav. Held og lykke med dit uddannelsesvalg.